man kommer lige ind gennem døren, og så ser man, at folk ligger og rode i et tæppe, og siger, en sko er løs, den er væk. Den er sort. En sko løs. Det er en sko løs, ja. Du bliver forladt, og så... Ja. Ja. Så det er en god start på dagen, hva'? Ja. Hvad skal du lave her i dag? Jeg skal være nede i Megaspace. Så det er meget spændende. Ja. Det var helt fucked. Hvordan er det store sæt nu? Ja, jeg tror, det er, der er en lille bit sko her. Der er sådan en del her. Og så er der sådan en del, og den skal skoes på her. Og jeg tror, det er til en mikrofon til. Er det ikke det? Jo, det er til. Ja. Så hvis I ikke kan få den på, jamen, så kan I ikke interviewe flere folk ad gangen. Det er, hvad der bliver sagt, ja. Skal jeg holde den her åben, mens du skruer det fast? Hvor har vi en satan? Det er jo samarbejde. Den ligger der. Højt niveau. Yes. Åh nej, den er ikke så nem at holde i. Går det? Ikke, det bliver fast. Gevindet er fucked. Det er derfor. Så må du tage lidt superlim. Har du stadig skruen? Ja, jeg har stadig skruen. Den sidder i det. Det gevindet på selve den her. Ja. Her, der er fucked. Så er det spørgsmålet. Vil du have, hvad hedder det, den til at virke? Eller vil du have, have en ny, sådan at du bliver sat? Enten så skal vi have noget superlim på. Eller så skal du have den nye af dem her. Har vi noget superlim? Vi har superlim. Det er nede i kælderen. Det er sådan helt almindelige dage, hvor ting bare går galt. Det er fedt. Okay, hvordan vi reparerer den? Jo, vi tager vores tools fra Repair-caféen, og så finder vi noget superlim, og så limer vi det. Den er enten herhenne, hvis der er en, der er åben. Det må vi sådan håbe lidt. Ellers tager vi en ny. Ja. Okay, der er ikke noget her. Nej, så går vi ud i baglokalet. Der har vi lidt ekstra. Der har vi altid lært det rigtigt. Ja, du kan ikke se en, der er åben, vel? Det er bare... Jeg ved godt, at det er fy. Ja, nej, det er bare det... Ikke så lang tid siden, vi åbnede en sidst, men det må vi bare gøre. Der er superlim er noget, man bruger meget, kan man sige. Jeg skal lige tage det og åbne den her. Jeg har så haft en god weekend. Ja. Yeah. Ups, der var meget. jeg var på et design-julemarked i... det drøbber meget. Hvad hedder det? Over i Nordkraft. Nå, ja, det der nøje. Ja, ja. Shit, mine fingre. Ja, det kommer til at sidde godt fast, det der. Får sådan et lag der. Ja. Kan det holde på det? Ja, nu skal den bare lige have det først. Så kan jeg... Så stik mig den der skruetrækker derovre. Ja. Det er lige, hvad jeg skal skrue med. Skal jeg holde den åben? Kassel! Okay.
Selvom det går galt, som I nok kan se. Jeg føler bare, at det der er sådan en ting, man skal have 3 eller 4 hænder til. Nej, nu skal jeg tænke. Nu skal jeg tænke på, at jeg kan bare lige mine hænder fast til den. Bare. Så altså, jeg tror allerede, der er noget af min hud, der sidder fast på den. Oh God. Vi er stærkere sammen. Måske. Stronger together. Ja, det er fint. Ja, nej, det bliver ikke godt. Det er faktisk episode 1 af Repair-caféen, det her. Ja. Ja. Næste gang, der kommer der mere. Skive. Mere end sådan enkelt. Og så spurgte Mirk til vores mic. Hvis du slipper den med. Ja, det har jeg. Hvad er det, man har brug for at få super lim af? Acetone? Jeg tror, man skal bruge... Tis for en hare, tror jeg. Nej, en godt skarp barberblad. Men så skulle den gerne virke, den her, efter vi har mosset med den, og nu skulle den ikke sidde og sådan larme en hel masse forhåbentlig. Jeg håber også, at limet er taget godt nok, for ellers så sidder den fast af. Det er godt. Succes. Succes. Hvad er det, vi har gang i, Solja, i livet? Hvad er det, vi har gang i nu? Ja. Oh, nej, jamen, altså, hvad er det, der sker her på trekanten egentlig? Skruejagt. Sort på sort. Nå, ja. Det er sådan mere aktuelt lige nu, at det er det, der står for. Ja. Nej. Men du er snart færdig her. I hvert fald lige midlertidigt. Ja, der er 2 uger tilbage. Så det er lige... nu havde vi en kæmpe workshop sidste uge, så der er en masse pap, der bare skal i skrald. Eller måske genbruges igen. Nå ja, fordi der, vi havde en masse bibliotekarer på besøg hernede i sidste uge, ja. Hvor det, ja. Ja, det var sådan vildt sjovt. Vi fik dem til at bygge sådan 2 meter høje ting, hvor folk skulle passe ind i, og der skulle være noget, der kunne åbnes og lukkes, og det er vildt for kreativt, det var. Ja, altså når man sætter folk til en opgave, ikke? Ja. Også måden, vi gjorde det på, så var det helt tilfældigt, hvad for gruppe man fik. Det fik bare sådan nogle tokens, valgt tilfældigt, og så blev det sat i de farvede grupper, som passede, som matchede. Mm. Ja. Jamen, folk de virkede ellevilde med det i hvert fald. Mm. Det har følt som krokodilleskin eller skæld eller noget. Du har ikke samlet nok sådan Warhammer eller sådan tabletop i din ungdom, hvor altså, man sidder lige med de her satanskuer sammen? Nej. Nej, det har jeg meget. Modelfly eller sådan noget? Nej, jeg kender mest til maling sådan over det hele i ansigtet og på tøj og sådan noget. Ja, det er derfor man... Og så har man lige købt på nye bukser, og så går man i gang med at male et eller andet. Mm. Oh shit, så er der en stor hvid plet eller et eller andet. Ja. Nej, ja, der har jeg lært altid at tage noget gammelt på, som allerede maling er på. Ja, nemlig. Fordi der kommer altid over det hele. Det. Skal vi smide den herind igen, eller skal vi smide den over? Jeg tror, den skal derover. Så kan vi... Men altså, det bliver slidt af, altså. Ja, med tiden. Det er jo sådan en plastikhænde, du har fået der på fingrene, ikke? Altså, det, hudcellerne bliver revet af, og så får og så du ny hud, og så... Ja, det er dejligt blødt. Men nej, hvad hedder det? Så har vi jo begyndt, altså, du har lavet det robotprogram, som I også får lov til at se lidt af. Ja. Og det var i sidste uge, det var også vildt sjovt og godt, at vi fik sådan nogle gode gæster. Ja, det var mega anarkistiske, men nice. Altså. Ja. Ej, ungerne var virkelig, virkelig sådan Michaelistik. Ja, nemlig, ja. Jeg fik robotterne til at sige sådan på skrift, jeg vil dø. Ja. Jamen, altså, det har jeg jo selv været som barn, så altså, jeg synes ikke, det er ikke en dårlig vej at gå. Nej, ikke, altså, det var virkelig sjovt og hyggeligt, og det var lidt sådan, okay, de fandt ud af, at jeg havde slukket for lyden på den ene, og jeg sagde sådan, at det var fordi, det generede mig sådan lidt. Så var det sådan, yes, vi skal gøre noget, der er endnu mere generende. Testing your boundaries. Ja. Ej, på sådan en sød måde, som ikke går over en grænse, det var. Ja. Det var sjovt. Og det er sjovt, det er jo sådan lidt tematisk med, at de her Art & Tech'er også laver noget robot noget, ikke? Altså, ja, jeg måtte være nødt til at slås lidt omkring maskinen, altså, hvem skal have lov til at lege med den? Ja, sådan, jeg har brug for den til det her, men de har brug for den, fordi de har deres forestilling snart, og sådan, at lære den at kende, og få den til at lave rutinerne sammen med deres andre robotter, og sådan noget. Det er sådan vildt. Jeg tror også, de skal have en forestilling af torsdag, så jeg ved ikke helt, hvordan vi gør.
Nej. Det må vi finde ud af. Det bliver spændende. Ja. Jamen, I kommer sikkert også til at se mere omkring dem, er jeg ret sikker på. Ja. Vil du med op og smide den af repair? Eller? Kassen op, og ja, jeg tror, jeg har brug for en kop kaffe. Ja. Det var faktisk det, jeg kom efter, og så endte jeg med at gøre det her. Med i det her kaos, ikke? Altså. Ja. Og hvad sker der ellers på trekanten? Ja, der er mega space i dag. Der er mega space i dag, det er rigtigt. Ja. Og så er vi jo i gang med at gøre klar til jul også. Ja. Er det ikke denne weekend? Næste weekend. Ja, yes, den kommende, ikke også? Ja, det er den 27. Ja. Ja. Ja, ja. Så den weekend kommer nu her. Ja. Der har vi først julearrangement her på trekanten. Så der skal I endelig være velkommen til at komme, hvis det når at komme ud inden da. Eller så ser I nok, hvad vi er i gang i. Mm-hmm. De sælger juleting. Ja, ja, altså julen er jo ligesom kommet til trekanten allerede, kan man sige. Jamen, det var Michael snakker noget omkring det. Det var ligesom hele den her forestillingsunivers omkring at lave nogle robotter. Ja. Det er fordi vi skal, jeg vil bare lige. Kaj er dem? Ja, Kaj og Lucy, og det er sådan går farvet frem og tilbage med ting og kasser og skruer og jeg ved ikke hvad. Okay, jamen, jeg så bare, at de havde været i gang med at lave et eller andet træ hængt op nede i værkstedet. Åh ja, lave som mere rustikt. Træpaneler. Ja. Hvad, Lucia? Ja? Hvad er det, I har haft gang i nede i Megaspace i dag? Er du ved op til os? Ja, hvad er jeg? Hvad hedder det? Jeg bliver lige stille, for jeg vidste ikke lige, der var optaget. Jamen, vi har lavet noget træarbejde. Vi har lavet sådan hvad kalder man, sådan plade, vi sætter op. Så kan folk sætte nogle hylder imellem dem. Og så kan man sætte noget pynt på. Ja. Så der har vi bordet og skåret og fejse og alle mulige ting. Det ser ret lækkert ud dernede i hvert fald. Ja. Mere nice. Tusind tak. Vi vil bare lige høre. Jeg hedder Pat. Jeg hedder Johanna. Og I går ud på AU, eller Aalborg Universitet. Og hvad er det helt præcist, I studerer? Vi studerer kunst og teknologi. Mm, på 5. semester lige nu. Så hvordan er det? Fortæl om det studie. Det her semester er lidt anderledes, end det plejer at være. Vi plejer at have sådan nogle semesterprojekter, hvor vi udvikler et kunstværk til at svare på en problemformulering. Mm. Men det her semester, der skal vi alle sammen arbejde sammen i en stor gruppe, i stedet for i sådan nogle små grupper. Og vi skal lave et skuespil med robotter. Ja, det er så semesterets tema for i år. Men det har også været sådan meget udfordrende, fordi vi arbejder her på trekanten i biblioteket, som er meget sådan stedspecifikt. Især hvordan sådan, vi skal arbejde med rummets lokale, og hvordan det også skal kunne fungerer samtidig med, at vi er her. Ja. Så hvordan går det? Stressende, men det går. Det går. Fortæl om den proces. Hvorfor er det stressende? Jamen, det, der har været nogle logistiske problemer sådan nogle gange. Altså, det er jo noget helt nyt for os at arbejde sådan alle sammen. Så det med at lige få sådan trukket i alle, sådan, det er jo meget udfordrende på den måde. Yeah. Så, især også, når vi står meget for os selv, også i skulle kontakte sådan stedet. Hvad lærer man så ved at arbejde alle sammen i forhold til at arbejde selv? Altså, det gør, at man lærer noget om, at, altså, hvordan det er at arbejde i en større sammenhæng. Og så fordi vi har det her samarbejde med trekanten, så skal vi også lære noget om, hvordan det er at skulle passe ind et andet sted. Og at vi ikke bare kan sådan gøre alting på vores egne, ligesom vi plejer på studiet, så kan vi gøre det bare som vi vil. Men her skal vi ligesom tage hensyn også til bibliotekarerne og sørge for, at alting er pillet ned, når vi går og sådan noget. Mm. Så det er sådan, det er lidt udfordrende. Ja. Så prøv at fortælle lidt omkring det her skuespil her. Så hvad er der en besked i det? Er der et budskab med det skuespil, I kan fortælle lidt om? Altså i forhold til semesteret om performance eller postdramatisk teater,
så prøver vi at undersøge nogle felter inden for, hvad det egentlig betyder at performe. Altså, hvad er det, der gør, at et objekt eller en genstand, såsom en robot, kan performe, ligesom også mennesker kan, eller om man overhovedet kan det. Så vi undersøger så meget. Lige nu så arbejder jeg meget med robotterne, det er robotholdet. Så det er jo noget med bevægelse, sådan meget. Mm. Sådan at kunne aflæse bevægelse. Sådan, hvad vil du sige, når en robot bevæger sig hurtigt? Sådan, så er det mere troende, end hvis den har mere organiske bevægelser, som en menneske vil kunne have. Yeah. Så der er i hvert fald mange elementer inden for det, vi har kigget på. Yeah. Yeah. Ja, vores skuespil ligger sådan ud på, at der er sådan en robot, som har den her, altså sådan langt ude i fremtiden. I en fremtid, hvor mennesker er uddøde, eller sådan, jeg tror nok, de er flyttet til rummet, eller sådan et eller andet. Så er der sådan en robot, og den er bange for at blive glemt. Og den vil gerne have den menneskelige egenskab, og sådan, og gerne blive husket, og sådan noget. Ja, så det er nok sådan lidt den der idé med, om robotter overhovedet har, eller kan have den egenskab, og sådan gerne vil blive husket på. Mm. Ja. Er der et ego i virkeligheden? Er der en sjæl inde bagved? Er der en, yeah. Er der et selv? Ja, det er sådan noget, man kan tænke over. Ja. Okay. Jamen, er der noget, I ellers lige vil fortælle om i forhold til det her projekt? Er der nogle nedfaldspunkter, I ellers lige vil oplyse borgerne omkring her? Nedfaldspunkter? hvad tænker du på? altså... Ja, jeg ved ikke... Der er måske distancen, fordi vi plejer at være normalt mere centreret. Sådan, vi arbejder hen med Create. Så det med at skulle også mere transportere alle tingene og os selv herude, sådan det er også... Yeah. Så får man lige få set i hvert fald noget af noget, en anden del af Aalborg. Jo, mm-hmm. Helt klart. Helt klart. Det er meget sjovt. Så det her sted er også ret interessant. Altså sådan i forhold til den vibe, der er her, sådan noget, tænker jeg, ikke? Ja. Jeg håber, at vi kan bidrage noget, og ikke bare er sådan irriterende. Sådan en parasit, der er blevet lukket ind i. Ja. Det er også sådan et, det er et ydmygt mål at sætte sig, vil jeg sige. Og det er det jo. Altså, vi har fået klager før, så. Okay. Ja. Men det går sådan. Det er jo realistisk, så det er meget mere realistisk oplevelse. Det, det vil det også være i fremtiden. Hvis man på den måde er det nok meget god træning. Ja. Men jeg kan sige, at i forhold til robotterne, så er det faktisk ret fedt, at vi må være her, fordi der er en robot her, som bor her lige for tiden i hvert fald, som vi har fået lov at låne. Og den er lidt mere interessant, end den vi egentlig har selv. Ja. Fordi den er meget... Den kan ikke rigtig noget, og den går hele tiden i stykker og sådan noget. Så jeg er rigtig glad for, at vi kan låne trekanten robot. Ja, fordi den større robot, vi havde, det er noget, vi har fået fra Aalborg Øst. Ja, fra universitetet. Ja, et østligt facilitet. Så vi, det var egentlig sådan trepart samarbejde, vi har prøvet at fungere, eller få det til at fungere. Ikke? Så det er også en af de ting, der er udfordrende. Så det er ikke kun os og trekanten, men det er også robotfaciliteten. Mm-hmm. Yeah. Det er dem, der er mest styr på det. Så vi har nok arbejdet med mest basale koder. Så, men at programmere en robot, det er en lidt anden historie. Ja, yeah. Vi har så ikke rigtig programmeret det så meget. Vi har mest bare sådan flyttet rundt på dem. Mm. Line har godt nok programmeret lidt på en lille en, som nogle af jer faktisk har bygget. Ja. Ja. Fedt. Godt at høre. Jamen, tak fordi vi kan snakke sammen. Ja. Tak. Jeg tak. Håber, at vi kan bruges til noget. Hej Solja. Hej. Nu står vi jo herinde i Minimaker Space i dag. Ja, velkommen til. Og du har din robotarm med herovre. Ja. Eller skal vi bare kalde det en robot? Jeg ved ikke, hvad kalder du det også, en robotarm? Hvad er det her? Ja, jeg kalder det for robotarm, eller for UR3'eren. Det er en robot, vi har fået til låns fra et kompagni, der hedder Universal Robots. Og så hedder den 3, fordi at den kan løfte 3 kilo. Okay, fedt nok. Sådan rimelig lige til navn. Jamen altså, sådan er det jo som regel inden for den verden, ikke? Der kan man godt lide at kalde tingene det de gør, eller det de er. Ja. Og det kan, og nogle gange er det bare sådan, kunne det ikke have et lidt pænere navn, men det er også
praktisk. Så. Ja, det er rigtigt. Det er praktisk. Det er praktisk. Nå, men prøv at fortælle lidt omkring, hvad er det helt præcist, du laver her i dag? Ja, i dag er det en teknologi-workshop, og den har jeg holdt sådan de sidste mange uger, siden jeg begyndte her på Trekanten. Det er fordi, at Trekanten har jo tre kernemål. Det er kultur, viden og teknologi. Og på en eller anden måde, så er teknologidelen det er mest nede i Makerspace, men det sker ikke så meget andre steder herinde. Og de har en masse teknologi, der bare ligger og ikke bliver brugt. Mm-hmm. Det kan du se bag dig. Der ligger alle mulige slags sensorer og Arduinos ting og alt muligt. Og i skabene har vi flere forskellige robotter og Lego. Men igen, meget, det bliver ikke rigtig brugt. Og derfor så tænkte jeg, at det kunne være sejt at lave en workshop, der bare handler om teknologi. Eller specielt robotteknologi. Mm-hmm. Så hvad er det, vi ser? Skal den til at male eller sådan noget? Hvad er det, du har sat i gang herovre? Ja, den skal til at male. Det er, fordi jeg tænker sådan, jamen, teknologi, det er en ting, men hvordan kan man bruge den på andre måder, end det er bestemt for? Så hvor meget er det den, der maler, og hvor meget er det dig, der maler med den? Hvordan er det? Koder du helt præcist ind på den skærm, der vi ser, der ligger foran dig? Hvordan? Ja, jeg vil sige, at hvordan det maler, det kan være meget sådan, det er ikke, eller jeg har sådan, jeg tror på en sætning, der hedder, at det er ikke teknologien, det er personen bag teknologien, der er kreativ. Mm-hmm. Men man kan, som et og hvert andet medie, så er det også interessant at se, hvad kan det her i forhold til andre ting. For eksempel, når du maler med en pensel, det kan nogen bestemte ting, når du laver noget i lær, det kan noget andet. Hvad kan sådan en kombination af maling og robot gøre? Mm-hmm. Fordi den gør jo ikke præcis det, jeg vil. Jeg kan kun give den koordinater og sige, hvorhen den skal. Mm-hmm. Og så måden, den kommer dertil, om den sørger for, at der er maling på, eller ej, det gør den jo ikke. Nej. Det er ikke sådan, den beslutter sig for at overtage verdensherredømmet sådan midtvejs i det maleri? Så meget frihed har den ikke. Så meget forstår den ikke. Dog ikke. Det her er noget, vi kalder en dum robot. Den har ikke det kunstig intelligens. Nej. Nej, den er meget sådan, gå derhen, så kan den måske finde ud af at gå derhen. Måske okay. Ikke. Okay. Ja. Okay. Det på den måde, så føler jeg også, at det er sådan en, det er en meget sød robot, så på en eller anden måde, ikke? Ja, jeg kan godt lide den. Den har lidt liv i sig, og den er meget stedig. For jeg ved ikke, om du så det ikke lige før, men den stod, da den var herover, jamen, så ville den ikke komme over til den her kop, når jeg bruger tasterne. Så siger der bare, åh nej, den kan ikke nå den position. Men det kan jo, fordi den var der lige. Mm-hmm. Men det er det evige problem med. Så hvordan sensor den her, hvordan forstår den det billede eller det rum, der er her foran os? Det gør den i forhold til dens bund. Bunden har nogle bestemte koordinater og vender på en bestemt måde. Og så har den flere forskellige led. Altså et led, det er den her. Den kører rundt på den måde. Et andet er det her, frem og tilbage. De tre hedder wrist, altså håndled 1, 2 og 3. Mm-hmm. Lidt mere håndled, end hvad mennesker har. Mm-hmm. Og så har vi albuen og skulderen, og så basen, der sådan ligesom bevæger sig lidt forskelligt. Og de bliver alle styret af 360 graders koordinater. Så det er meget som, hvis du vil få den til at gå herhen, så er det meget svært at gøre det ved at sige, flyt det der og det der. Der har de heldigvis en funktion, der hedder free drive, hvor man holder på en knap, og så kan man bevæge den, som man vil. Mm-hmm. Den anden måde at bevæge den, det er jo ved piletesterne. Og der går det virkelig hurtigt galt. Sådan. Prøv at vise os det her. Ja, du kan se, at den bevæger sig en lille smule, men den vil ikke lige nu. Okay, den vej kan den godt. Den vej kan den godt. Okay, nu gider den pludselig, men... Og så siger den, nej, nu kan den ikke mere. Og hvorfor ved du, kan du
forklare, hvad det er, der foregår ind i den, siden den beslutter sig for, at den ikke vil lige pludselig? Nej. Nej? Nej, det er noget af det forfærdeligste der. Jeg ved ikke, hvad der foregår. Det minder meget om min relation til min egen kat, det her. Ja. Ja, den har lidt sit eget liv. Den gør nogle gange det, som du vil, men for det meste, så siger den bare nej, det gider den lige ikke. Lige præcis. Spot on i analysen. Ja, det er ja. Jeg tror, du kender til alle mulige teknologi, der skal lige komme en anden og kigge på det. Jamen, så gider den godt. Mm-hmm. Jamen, hvis du er alene med den, så er du evige problemer. Ja. Ja. Ja, det lyder meget præcist i virkeligheden. Nå, ja. Jamen, er der mere, vi skal snakke om i forhold til selve den her arm her? Er der mere, du gerne vil fortælle om? Selve armen, det ved jeg ikke rigtigt. Den er mere sådan en måde for dem, der borgerne, der går forbi her, at komme ind og se, jamen, det her er en industriel robot. Det er det, som foregår så på fabrikkerne. De er altid gode til at gå hen og tage ting og flytte ting, men hvor mange af os, der ikke er robotteknologer eller engineers, har nogensinde set sådan en robot? Mm-hmm. Det tænker jeg ikke, der er så mange, der har. Og derfor synes jeg, det er virkelig fedt, at den står i et kulturhus, åbent, alle kan komme ind. Man kan se på den, man kan selv styre den, hvis man vil det. Og det er det, jeg vil med den her workshop. Det er at vise, at teknologi det er ikke så fremmed og farligt, som man nogle gange tror. Nej. Og ja, og der er altid problemer med den, men den kan også. Ja. Jamen, godt at høre. Og hvad så? Er der mere, vi skal forbi her så? Det er et godt spørgsmål. Jeg vil meget gerne vise dig, hvordan den kan male, men jeg skal lige til at give den nye koordinater. Spændende. Ja. Så må vi se, om den har lyst. Ja, det er det. Jeg tror, vi starter i hvert fald med lige at sige, hvorhen den skal. Og det med robotter, det er jo det, at man skal være meget præcis. Så jeg kan ikke bare få den til at sige, gå derhen og gør det der. Den skal vide, den skal først højt op, og så flytte sig, og så ned igen. Mm-hmm. Jeg prøver lige at komme lidt tættere på dig. Ja, det må du gerne. Og så du kan vise os, hvad der foregår. Ja. Set waypoint, så går vi. Det er den her vej, den skal. Så er det en okay koordinat, bare lige der. Så siger vi okay, og så skal vi have fat i den tredje, og det er igen at bevæge sig opad. Så det man gør altid, set waypoint, det er at sige, jamen, den skal derhen og derhen. Og så kunne den ikke mere. Men vi siger gennem der. Nu hvis vi nu kører det. Ja, du kan se, at den har lidt svært ved at komme hele vejen. Normalt er det en sådan flydende bevægelse fra et til det næste. Men det er ikke altid, den vil det. Så. Og det, den nu gør, er at spørge, hvad skal jeg nu? Så siger jeg, hent mailing fra COP1. Og det er den, hvor jeg lige har indstillet det. Så gør den sådan der. Og så er den klar. Og så siger vi, gør mønster 1. Og her har jeg programmeret den til først at gå i den direktion, før den går hen og laver ting. Som du kan se, det bliver ikke helt som når et menneske maler, fordi den tænker ikke over, at om der kommer jo ikke nok maling på. Nej, og drejer penslen. Nej, den har jo ingen idé om at vide, det faktisk er det, den laver. Ja, lige præcis. Den ved kun, hvilke koordinater den skal hen. Og det eneste, den sådan reagerer på, det er, hvis der får meget tryk på, så stopper den. Mm-hmm. Så ja, det er sikkert det, den kan. Okay, jamen fair nok. Ja, og så hvis jeg nu skulle fortsætte med alle de andre farver og sådan noget, så skal jeg lige ind i programmet og
få det til at geninstallere det hele og sætte gå derhen, gør sådan der, og altid fortælle den punkt for punkt, hvordan den skal bevæge sig. Ja, og vi er så heldige at få lov til lige at kigge med her i, hvordan en workshop fungerer her i Makerspace sammen med Solja. Så jeg vil egentlig bare give scenen til Solja og hendes gæster, og så kan I få lov til at se, hvad man kan opleve på trekanten. Ja, hej. Hej. Jeg hedder Solja, og I er gæster i dag. Ja, jeg hedder Sofia. Ja. Magnus. Tobias. Ja. Og velkommen til. Som vi kan kigge på to ting i dag, det er microbits, robotter, der kan køre rundt i dag. Det hedder McQueen, så kan det finde ud af at køre lidt rundt. Den her kører på sensor, som I kan se. Den reagerer, når der er noget foran. Og hvis I kigger med her, så er det lidt forskellige kode. Det er robot 21. Det er lidt sådan, det er den lidt mere avancerede kode, hvor den kan læse sensorer. På den måde? Ja. Ligesom det straps? Kender vi. Ja, det er faktisk cirka det samme. Det kan du finde ud af, hva? Ja, vi har haft det lidt om i skolen. Ja, sejt. Vi kan lige tage, så er den der, hvis det skal være. Så hvis vi skal lave en ny en, så siger vi bare net projekt. Ja, tak. og det eneste, som er vigtigt, det er den der udvidelse, der hedder McQueen. Det er for at give den kode til at kunne køre. Sådan der. Så er den faktisk klar til jer at installere, som jeg har lyst til. Så når programmet starter, det vil sige, så kører den det en gang, og for altid, så kører den det hele tiden. Og det er nok det, som er lidt smartere at bruge lige til det her. Jeg ved ikke, om I har lyst til bare at arbejde med det, se hvad I kan finde ud af. Det kan det godt. Så tankegangen der i er præcis den samme tankegang som til den her. Ja. Man kan jo sige, det er jo et eller andet sted, det er jo rimelig simpelt, fordi det er jo ikke koder i den forstand, hvor der er sådan en nummer. Det er jo en eller anden form for, man kan sige, visuel form, som man tager udgangspunkt i, og så står der, hvad man... Jeg tror, nogen kalder det her for scratch, og nogen kalder det for blokkode, nemlig fordi det er så visuelt. Ja, det må man sige, det er. Ja. Jamen, det her er ikke det samme som scratch. Det er det egentlig. Jamen, det er, hvor man kan lave sin egen lille verden. Ja. På den måde. Men det her ikke, ja. Jo, men det her fører direkte herover. Så er det lidt nemmere, hvis du har brug for det. Men så har du kodet den der, ikke? Er der ikke sådan med, men den følger jo selvfølgelig bare en sort streg, så det der med at dreje og sådan noget, det gør den selv, ikke? Hvis du vil have den til at følge den sorte streg, så skal du ind under McQueen. Mm. Og det virker som om, at det hele skal derind. Ja, så skulle det nok være, når den ser det venstre, og det er okay. Så skal den gøre det og det, og når det er lavt, så skal den gøre det andet. Men det kan du ikke, det der. Du kan... Jo, prøv lige at se, om du kan få den faktisk. Ja, vent, så skal de have det her sammen. Der? Ja. Sådan. Sådan der, ja. Og så kommer den der ind for altid. Og så bliver den loaded her i. Ja. Ja. Hey. Det går den jo så gerne. Nå. Sådan der. Sådan var I skørt der. Mhm. Ja. Har du flyttet filen? Det er i hvert fald, at de gør det igen. Ja. Det tror jeg, han er. Jeg tror, hvis du lige åbner folderne, så burde der være sådan en mikrobit. Og jeg siger lige en ny en, og så går over i overførsler. Ja, og så hvis du lige flytter den her en smule, bare sådan der, så overflytter du det bare derfra og dertil. Nu blinker den, og så når det er færdigt, så er den faktisk klar. Ja. Det var lidt sjovt. Ja, det er sådan en lille smule besværligt med, at fordi det burde faktisk blive downloadet direkte på, men jeg har aldrig fået det til at fungere. Ja, nu burde den være derovre. Ja, det er den nu. Så kan du tænde og se, hvad der sker. Sådan der. Så. Ja. Så. Jamen, den her, skal den være her, eller hvad? Nej, det er bare flytte. Nå, nu kan den ikke finde ud af, hvad den skal. Sjovt. Nå. Wow. Ja. Det er lidt mærkeligt, om den er blevet forvirret over, at vi lader den ind i den der streg, eller hvad?
Jeg tror, at når den mærker stregen, så gør den et eller andet. Eller er det, fordi den venter i så og så lang tid? Så kan du se, jamen, så gør man det igen og prøver at finde ud af, hvad der er, der er sket. Ja, og så kan man lade videre på det. Men det er jo super simpelt, det der. Ja. Men det er jo så det her, kan man sige, der er, altså... Ja, altså er det så nogle plader, man nærmest skal få færdige, eller hvordan er det egentlig? Altså, det skal jo... Altså den her chip? Ja. Ja, det er sådan, det køber man. Og det kan man også kode i sig selv. Man kan bruge prikkerne, der er her på, og lysene. Jeg tror, du kan se på bilen derhenne, at den har sådan et smiley på. Eller pile. Ja. Så kan du sådan, du har ikke brug for bilen til at kode den til at lave ting. Nej. Man kan bruge tasterne til spil eller forskelligt. Ja. Det er en sådan meget simpel måde at introducere altså nye og altså folk, der ikke har programmeret før til at lære det. Nå. Og det er meget visuelt, og du får feedback tilbage. Ja, det må man sige. Ja. Det er super nemt, faktisk. Og det er jo virkelig dejligt i forhold til, når du gør noget på computeren, så behøver du jo ikke få noget feedback. Ja. Så får du bare fejl, og du ved ikke, hvad det er. Nå. Og så batterier, og så hvad er det her? Det er en ultrasensor. Ja. Den kan du også tage af. Ja. Den sender sådan en pinglyd ud, og så hvis den rammer en mur eller et eller andet, så kan den føle, at der er noget. Ja. Og så når du installerer det, så siger du, hvor langt foran dig skal der være noget, og kan du føle noget eller ej, hvis jeg gør det der. Ja, lidt ligesom flagermus der, ikke? Ja. Ja. Nå, interessant. Ja, og således kan man altså komme ned og være en del af de her forskellige workshops, som er på trekanten. Solja viser jo meget godt her, hvad man for eksempel kan opleve, men der er simpelthen så meget forskelligt, man kan opleve ned på trekanten, at det er bare at tage dig ned og spørge eller kigge ind på deres hjemmeside, hvad der er events. Så kan man komme ned og være en del af de her workshops, ligesom man kan se her. Og de her workshops her, der er så mange forskellige typer af workshops. Det er vigtigt at sige, at det ikke bare kun robot-workshops, som der er hernede. Det er alt muligt kreativt. Og udover det, så er der jo et hav af foreninger, som man måske kan komme ind og være en del af, hvis man har lyst. Så tjek det ud! Ja, og det vi så skal til at kigge på nu, er ret specielt. Jeg tog nemlig med Solja Urt op til kunstudstillingen på XM3, som ligger ude i Aalborg Øst, ret tæt på trekanten, hvor vi besøgte Malte Steimler, som har været i gang med at lave den her kunstudstilling, der handler om magt. Så det vil jeg gerne vise jer nu. Jeg håber, at I synes, det er spændende. Og hvis I synes, lyden i rummet er lidt ubehagelig, så beklager. Men Malte, han har altså sat den her, de her forskellige kunstværker op med lyd også blandt andet, som gjorde, at man ligesom kom i den rigtige stemning. Så det er lidt meningen, at det skal være presserende, og derfor så... vil jeg egentlig bare lade jer nyde oplevelsen og tjekke det ud her.